Lasse folkens, det er flødebollen her, og i dag skal vi prøve at skrive Escape the Jungle oppe. Nej, den hedder et eller andet mere end Jungle oppe. Men noget med jungle. Så ham her, han skal have vores hjælp til at slippe ud af junglen. Jamen, så lad os se det. Så skal vi bare ned her. Lavaen vil slå dig ihjel. Selvfølgelig. Okay, så det er giftig opkast. Åh. Okay, vi skal herop. Der kommer... Okay, der kommer sten ned, og dem skal vi passe på. Okay. Ja. Og vandfaldet vil ikke slå os ihjel. Okay, tak. Det var dejligt at vide. Men det her vand vil. Som I kan se. Nej. Kan vi godt komme helt derover? Det kan vi godt. Kan vi godt komme helt derover, eller må vi godt røre boblen? Okay. Den forstår jeg ikke. Nå, den orange var i hvert fald rigtig. Okay. Der var den her. Tror jeg. Og så skal vi hoppe på svampene. Se om vi kan komme ud af junglen. Bliver vi spist af en papegøje nu? Så jeg spiser et kæmpe æble og en pølse og en hamperryg. Tror jeg det er. Eller et eller andet stykke kød. Det var en nem bubshoot. Nej. Skal vi bare hoppe på de farvede ting her? Det er krystaller. Eller hvad? Tror vi skal være her. Okay, vi skal... Ja, hvad skal vi? Du skulle måske have stået deroppe i stedet, eller hvad? Er det røde, vi ikke må røre, eller hvad? Og så er det røde, vi skal røre nu. Eller mere brune.
Og der er i hvert fald mindst 30 levels. Nu må vi se, hvor lang tid det tager der. Okay, der skal vi passe på der. Jeg troede, det var sådan en, der kom tilbage, men det er det åbenbart ikke. Det er sådan en, der kommer ud. Så venter vi lige. Hvor kommer den gule her? Og den lilla er der. Og hopper vi på det her. Au! Så gør vi da bare sådan der. Og så følger vi guldmønterne, så skal... Jeg tænkte nok, der var et eller andet her. Lad os gå den her vej. Ikke den vej. Heller ikke den vej. Eller den vej. Ja. Skal jeg lige have løjse en gang. Det var så tæt på. Ja, okay, så vi skal bare på båden, og så skal vi bare håbe på det bedste. De har brugt timevis på det. Nu skal vi lige passe på her. Vi må sikkert ikke gøre det røde. Og jeg kunne lide sejlturen så meget, at jeg vil prøve den en gang til. Kun derfor. Slet ikke, fordi jeg ikke kunne finde ud af det andet her. Sådan der. Så skal vi den her vej. Og hvad så? Der er slangegift. Det skal vi lige passe på. Kan vi hoppe over det? Det kan vi godt. Måske vi skal tage nøglen herfra. Er det ikke en god idé? Så skal vi hoppe på de her krystaller igen. Er det den blå? Nej. Så må det være den lilla. Der var vi lige ved at falde ned. Og vi klarede det.
Vennerstedet ligger lige her. Jamen, så tror jeg egentlig, at jeg vil sige tak for det. I så videoen, smid meget gerne en like, hvis du lide den. Smid meget en kommentar. Gerne om, hvilket hobby vi skal spille næste gang. Og så del meget gerne med venner, bekendte og familie. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så husk lige at subscribe. Skal også starte med at få fremtidig indhold på min kanal. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.